Hej sammen, velkommen til en video. I dag skal vi lave Dubai-chokolade. Yes. Og til det, der skal vi bruge chokolade. Mørk 200 chokolade. gram mørk chokolade og 100 gram mælkechokolade. Ja, så det skal vi starte med at hakke ud, så det ikke er så stort. Ikke? Godt. Skal vi starte her? Kan vi ikke lige stoppe den her, ikke? Ja. Okay, det er sådan her. Okay, Så er Monique i gang med at stege kadif, tror jeg, man udtaler det. Jeg er ikke helt sikker endnu. Man kan selv læse i... Ja, lige præcis. Sådan der. Jamen, det var så... Hvordan går det, Skan? Hvordan går det med at, have det, med at lade det være på panden? Jeg tror, der er blevet mistet 2 gram. Tror du? Okay, nu er det sådan cirka blevet gylden. Ja, man kan se lidt farveforskel, ikke? Fordi sådan ser det ud, når det er blevet stegt. Og sådan ser det ud før. Så man kan se, at det er blevet ristet. Ja. Så nu skal vi egentlig bare have det skal køles lidt af, tror jeg nok. Og så skal det... Og det er fint, det der. Det skal køles lidt af, og så skal det blandes op med den der pistachecreme der. Ja, Den der, ja. Jeg vil også lige prøve. Hvis der er nogle lyde, så er det bare på grund af det der lys derovre. Jeg tror også, du mangler sådan lidt deroppe. Wow, det dufter meget kraftigt. Det dufter godt. Ja, jeg stopper den lige. Okay, det ser virkelig godt ud, seriøst. Jeg tror, det er fint mixet nu. Du kan bare lægge gaflen. Jeg er bare sindssygt god til det her. Jeg er bare fisk. Ja. Den er lidt blevet tør. Vi skal have det der pistation tingest i. Ej, det ser så lækkert ud. Jeg tror, det smager rigtig godt. Ja. Resten vi laver Dubai-chokolade. Det har jeg sagt. Det tænker jeg godt, man kan se. Ja. Jeg tror, den her video den tager over en time. Er det sådan herovre? Nu. Filmer. Så prøver vi at skære den over. Flot. Og jeg skal lige også det derovre. Ja. Det ser så det stille ud af sig selv. Hvor er det lækkert. Ja, det er det faktisk. Ej, Det ser lækkert ud. Ja. Sådan. styk. Tag et stykke. Ej, det er så. Ej.